Det er en bedrift, hvor vi driver små 2300 hektar. Der er juletræne med, og der er kartofler, industrikartofler med ind i det hele. Og derudover så er der korn og raps og hvad det nu er til en landbrugsbedrift i dag. Når vi så langt nordpå, og afgrøderen når faktisk ikke altid blevet moden i strået. Og vi har jo rigtig, rigtig kort sæson heroppe. Vi starter typisk den første uge af august med høst, og så vil vi få nogle våde afgrøder, der skal tørres mange procent ned. Men det klarer vi fint i tørreriet over. Vi får jo aldrig 4-5 ugers tørvejr lige raps, så derfor er det en vigtig brik i spillet her, at vi kan tørre vores afgrøder ned, ikke de ligger og går til, inden de kommer igennem. Det er Dankorn af gennemløbstørreri med 80 tons i timen, og det er tilstrækkeligt. Vi er en bedrift med de antal hektar, som vi har. Der lagde vi stor vægt på, at der var noget bagved. Så det har vi taget stor vægt på, at det var et firma, der også vidste, hvad de har med at gøre. Når det hele er så presset op i nord i Danmark, så er vi altså afhængige af, at de der 4 uger, vi kører, der skal det altså bare fungere. Det har kørt helt fantastisk i år. Vi har haft de to foregående år haft nogle små problemer med at starte op med noget programmering, men det har kørt fantastisk i år. Samlet set, så tror jeg, at det er en investering til 6-7 millioner. Men det er altså bare en vigtig brik i vores landbrug her, fordi hvis ikke vi kan levere noget kvalitetsvare, jamen så går det simpelthen ikke, for du kan ikke opvare dem. Det er så ret. Vi har sådan haft et gammelt anlæg, som vi så bagefter kan godt se, at jamen, vi skulle have gjort det her fra starten af. Vi har haft nogle helt specielle krav, fordi den gamle silo skulle også indgå i systemet, og der skulle 2 nye siloer op. Det er ikke bare lige været sådan, vi lige knipser med fingrene. Det har vi brugt rigtig, rigtig lang tid på, og det har Dankorn også. Vi har mange forskellige afgrøder, som brød og brødrug og brødhvede og industrihvede og foderhvede. Ikke? Ja, sådan nogle ting, så det skulle være noget, der var let at gøre rent. Og det har vi altså fået stykket rigtig godt sammen. Vi kan se, at vores partier, vi får næsten aldrig nogen kasserer nu. Før tiden, der var der altså samtidig nogle partier, der blev kasserer, enten der var ikke spiring nok i dem, eller sådan nogle ting der. Det har virkelig fungeret fra starten, i hvert fald med teoridelen der, at det bare er kvalitet, vi har fået af det.